Hej med dig. Du skal nu til at se en video. Og i den her video, der vil os, der snakker i videoen, fortælle, hvem vi er. Og senere i videoen, der vil vi lære dig lidt om vokaler. Mit navn, det er Hanna, og jeg ser sådan her ud. Jeg er 21 år gammel. Hej, jeg hedder Mia, og jeg ser sådan her ud. Jeg er 22 år gammel. Hej, jeg hedder Line, og jeg ser sådan her ud. Og jeg er 19 år gammel. For det meste kan man lytte sig til, hvordan et ord staves. Men nogle gange staves et ord ikke helt sådan, som man skulle tro, og det kan nemlig godt være lidt forvirrende. Vi skal i den her video snakke lidt om, når vokaler de ændrer sin lyd, sådan så de måske ikke helt staves, som de lyder, eller ikke lyder, som de staves. Hvad er vokaler og konsonanter? Her kan I se alfabetet. Og alle de røde bogstaver, som man kan se her, det er vokalerne. Og alle de blå bogstaver, det er konsonanterne. Vokalerne, det er de bogstaver, som man siger, man kan synge på. For eksempel her ved A, der kan man sige A, eller ved E kan man sige E. Men ved de blå, altså ved konsonanterne, dem kan man ikke synge på. Det er sådan, man kan kende forskel. Vokaler kan både være korte og lange. Her ser I et lille skema. I den ene side her, der er der en lille liste med nogle ord med lang vokal i. På den anden side her er der en liste med nogle ord med kort vokal i. Om en vokal er lang eller kort, handler om, hvor lang tid man bruger på at udtale vokalen. I de her ord, der fokuserer vi på den første vokal i ordet. Så her i ordet komet, der vil det altså være O, vi fokuserer på. Og i ordet herover, hvor der står kommet, så vil det være også O, vi fokuserer på her. Nu prøver jeg at udtale begge ord, og så skal vi prøve at lægge mærke til, hvor lang tid jeg bruger på at udtale det her O. Her, der siger jeg komet. Og herover, der siger jeg kommet. Jeg bruger lidt længere tid på at udtale O i komet, end jeg gør, når jeg siger kommet. Det samme igen. Hernede, der står der læge. Jeg bruger altså lidt lang tid på at udtale det her æ. På den anden side her, der står der lægge. Der bruger jeg ikke lige så lang tid på at udtale den første vokal her. Hernede står der pile. I bliver altså til en lang vokal. Pile. Og herover står der pille. Her er I en kort vokal. Den sidste her, der står der hele. Her er I en lang vokal. Og herover, der siger jeg helle. Her er I en kort vokal. Det handler altså om, hvor lang tid man bruger på at udtale vokalen i ordet. Som I nok godt har lagt mærke til, så ligner ordene fra listen med lange vokaler og listen med korte vokaler hinanden. Den eneste forskel er faktisk bare, at der i listen med ord med kort vokal er kommet en ekstra konsonant ind. Så her, hvor der står komet, der er ordet kommet stavet på næsten samme måde. Den eneste forskel er bare, at der er et ekstra M. Det samme her i lægge, der er der 2 G'er i stedet for kun 1, ligesom i læge. Og i pille er der 2 L'er, og i helle er der også 2 L'er. Når der er 2 af den samme konsonant efter hinanden, så kalder man det en dobbeltkonsonant. Vi kan faktisk lave en lille huskeregel nu her til, hvornår at en vokal er kort eller lang. Det er nemlig sådan, at hver gang der er en dobbeltkonsonant
altså 2 af den samme konsonant ved siden af hinanden, så vil vokalen lige før altid være kort. Så bruger man altså ikke så lang tid på at udtale den, som hvis der kun havde været én konsonant. Det, der kan være lidt svært med korte vokaler, det er, at de ikke altid staves sådan, som man skulle tro, eller sådan, som det lyder. Hvis vi for eksempel har ordet helle, så lyder den korte vokal her faktisk lidt mere som et æ, end som et e. Prøv at lytte godt efter. Helle. Det kan være lidt svært, når man hører ordet helle, at finde ud af, om man skal skrive e eller æ. Men der kan man bruge vokaltrappen til at hjælpe sig, som ser sådan her ud. Så når jeg hører ordet helle, og jeg kan høre, at der er en kort vokal, der lyder som æ, så går jeg ned her og finder æ, så hopper jeg et trin op, og der står e, og så skriver jeg e. Og det er sådan, man staver til helle. Hvis vi har ordet tigger, så lyder min korte vokal her som e, tigger. Så går jeg ned her, jeg finder e, hopper et trin op og skriver i. I ordet tromme, som også har en kort vokal, der lyder min korte vokal her som et å, tromme, tromme. Så finder jeg å her på vokaltrappen. Jeg hopper et trin op, og jeg skriver o. Hvis jeg har ordet spille, der lyder min korte vokal her som e. Så finder jeg e. Jeg hopper et trin op, og jeg skriver i. Hvis jeg har ordet rummet, så lyder min korte vokal faktisk lidt mere som et å, rummet. Så går jeg her over på trappen og finder å. Og her der staves rummet faktisk ikke med o, som man skulle tro, når man hopper et trin op, men med u. Det der kan være lidt svært nogle gange med den sidste trappe her, det er, at man en gang imellem skal hoppe 2 trin op i stedet for 1. Men det er som regel kun på den sidste trappe her. Så i det her tilfælde, der skal vi altså hoppe helt op til u. Kan du høre lyden? Vi skal nu ved hjælp af vokaltrappen, som I blev præsenteret for tidligere, se om I kan høre vokalens lyd i de 3 følgende ord. Vi starter med ordet hugge. Hvilken lyd hører du i ordet hugge? I ordet hugge hører vi lyden å. Men som I kan se, staves det med u. Det vil sige, at vi hopper 2 trin op ad vokaltrappen. Hvilken lyd hører I så i ordet kysse? Kysse. I ordet kysse hører vi lyden ø. Kysse. Men som I kan se, staves det med y. Det vil sige, at vi hopper et trin op ad vokaltrappen. Hvilken lyd hører I så i ordet gemme? Gemme. I ordet gemme hører vi lyden æ. Men som I kan se, staves det med e. Det vil sige, at vi hopper et trin op ad vokaltrappen. Inden vi ses tirsdag, vil vi gerne bede jer om at finde på 4 ord. 2 af de ord skal indeholde en kort vokal, mens de resterende 2 ord skal have en lang vokal. Vi kan igen huske på, at hvis ordet indeholder dobbeltkonsonanter, altså 2 konsonanter ved siden af hinanden,
så er vokalen før kort. Vi vil meget gerne bede jer om at medbringe de 4 ord til timen, så vi kan se, hvad I har fundet på. Hvis I stadig er i tvivl, er I meget velkommen til at se videoen en gang til. Ellers så må I have rigtig god fornøjelse.